Hej alle sammen og velkommen til den her video her. I dag har vi Nora med. Hej. Der fik jeg en snap. Jeg er hjemme hos Nora, fordi at jeg skal bare arbejde senere. Men jeg tænker egentlig bare, at vi filmer. Nora, hun er lidt halssyg. Men vi går ud til hendes nye kaniner nu, så vi ses ude ved. Min hedder Eddie, og min lillebror hedder Herman. Og Eddie er ikke sort, men han er brun. Så fik I den, guys. Nå, vi går ud til kaninerne nu. Og vi ind til kaninerne. Okay. Hvor er de søde. Så den der løber der, det er Eddie, og det er Herman. Jeg har kun holdt Eddie før en gang. Eddie! Se, jeg har ikke set ham være deroppe endnu. Eddie, du skal ikke være bange. Kom her, Eddie. Nu har Nora så fået fat på sin kanin, Eddie. Og Herman sidder stadigvæk derovre. Herman kan ikke så godt lide at blive holdt. Og så ind nu, fordi at det er lidt kedeligt herude. De hopper bare rundt. Se, hvad min lillebror har lavet. Og hvad var det til pose? Okay, vi er ude i køkkenet nu, fordi at vi skal lave noget mad, så det gør vi lige. Vi har ham. Har I ikke? Ikke hvad jeg tror. Du flyder. Oh my gosh. Du flyder. Hvad her? Nå. Det er så skønt at blive der ved steg. Malay. Noodles. Men så skal vi have noget kogende vand. Ja. Hvis du finder skål, så laver jeg vand. Okay. Vi laver nudler. Vores skole. Jeg kører. Jo, de der. Jeg bruger, nej, ikke der. Nej, ikke der, nedenunder. Jo, nej, deroppe. Ja, dem her. Ja. Den er sgu skidt. Hvad? Den er beskidt. Så har vi fundet 2 skåle frem. Velkommen til Marie og Nora, som man ikke kan ses køkken. Så først koger vi noget vand. Sådan der. Nu er der i gang med at blive koget vand. Og vi skal have yum kyllingenudler. Det er ikke reklame, det er dem her. Jeg skal have en saks. Pas rigtig godt på, når I bruger sakse derude. De er altså meget farlige. Ja. Og du skal gå ind og subscribe til mig. Der er et link til Noras YouTube-kanal i beskrivelsen. Jeg har aldrig været brugt det her. Jeg bruger ikke det der. Skal du have mit? Nej, du bruger det heller ikke. Så tager vi noget krydderi og chili. Nå. Så bruger vi noget chili og noget krydderi. Ikke så meget chili. Jeg bruger alt chilien. Det er mit. Nej tak. Så har vi alle chili-krydderierne over. Og så er de egentlig bare klar. Så skal de bare have vand over sig. Der er blæ. Ja. Der er en blæ. Nej, hvor lækkert. Jeg skal bare have en gaffel, jeg behøver ikke en ske, for jeg drikker ikke vandet. Man drikker jo nogle gange vandet. Nå, vi venter bare på, at vandet er færdigt med at koge nu. Må jeg komme? Aku enormes aku belatis elekes. Aku enormes aku belatis elekes. Aku enormes.
Okay guys, imens vi venter på, hvad der er færdig med at koge, så dækker vi lige noget bord her. Vi har på det bord. Vi behøver ikke den her. Ja, det gør jeg. Jeg skal til en klatrekoncert, guys. Can you move your ass? Nej. Jeg sidder godt. Så, det var den tur for dækbord. Tak for i dag. Perfekt. Nogen går hælder vandet op nu. Det er min, det der. Pas meget godt på den. Ikke så meget. Stop. Det er fint. Jeg har lige stødt vand på jorden. Det var ikke så godt. Jeg sætter lige vores smad over det her. Det er min først. Hvis ikke kunne have en sætter nogle smad. Jeg har mikrofonen på, når jeg skulle slukke den. Hvad? Jeg havde glemt, at jeg havde slukket min mikrofon. Bare så lige din. Tag lige din dæmske længere. Okay, nu. Hvad? Det ved jeg. Sådan der. Nu tænker vi egentlig bare, at vi spiser. Og så vender vi tilbage, når vi er færdige. Jeg vil ses lige om lidt så. Okay, vi er lige blevet færdige med at spise, og vi har lige fået ryddet op. Så vi tænker egentlig bare at slappe lidt af nu. Hvad laver du? Slap. Ja. Nå, vi tænker egentlig bare at slappe lidt af nu, så vi ses bare senere. Okay, så jeg vil bare sige tusind tak for at I så med i den her video her. Husk at like og subscribe, og husk at skrive i kommentaren, hvis I vil se flere videoer med Nora, eller bare sådan andre videoidéer, I har. Nora, er der noget, du gerne vil sige? Husk at gå ind og følge Noras kanal. Yeah! Der er og link. husk at gå ned og like og subscribe på Marias YouTube-kanal. Der er også link til hendes kanal nede i beskrivelsen. Så ja, ha' det godt. Hej hej! Blev det en meget kort video? Jo.